Lige retten op. Hvorfor går den ud og hak den der? Ah, det duer ikke til det, din net der. Og det er heldigvis så få, vi skal have ud. Det er lige nu, der er den der fint i hvert fald. Jamen, nu er det sgu op til 30 grader sidste uge. Jamen, heldigvis er søerne jo kolde. Ja, de varmer sgu hurtigt. Det er 4